Hej og velkommen til Customatics ASIS databasen. Jeg har simpelthen startet en ny database side her, hvor du starter med en kolonne, der hedder ID. Den, når du har skrevet den på den næste kolonne der, for en skyld, så kan du starte den på, trykke på den der, pil tages ned. Og så kan du så vælge, om du skal have kort tekst, tal, valuta, dato eller klokkeslæt, ja eller nej. Knapper på. Opslagsrelationer, RTF, lang tekst, eller vedhæften fil, et link. Og så er der noget, der hedder beregnet felt. Der er der AB, tekst, tal, valuta, ja, nej, og klokkeslæt. Og så er der en sæt som felter. Hvis vi nu går ind og siger, ja, kort tekst, og kalder den første for titel, og så vil vi tage den næste der, så sige nej. Så siger vi bare, den kan vi bare få lånt ud. Og så kan vi gå ind og så tage den her nede. Så skal vi så åbenbart kalde det for noget. Det er så åbenbart ikke. Nå, det glemmer det. Det er nu der. Gå ind og finde en anden i stedet for. Så må den jo komme med den anden. Den kan jo så ikke udlåne. Her så den på. Og lige den der til 40 der. Og så sit dato og klokkeslæt på. Ja. Den får vi ikke røre ved, den der. Den finder selv nummer på. Og så vil vi skrive en, for eksempel en filmend. Kongelund, siger vi bare. Og så påstår vi har lånt nu, så trykker vi på den der. Og så har vi den der, så siger vi lige, den hedder nej. Den skal så hedde ja. Og så tager vi den der, så skal vi gå ind og finde den der dato.
Og vi siger, at den er lånt ud fra i dag af. Så. Så var egentlig faktisk det første møde, man kunne gøre. Og den finder selv nummer. Selvom nummer der det er egentlig forkert. Det kan man så vist ikke få lov til at lave om. Ikke. Så går jeg ned her, så den skal ikke være der. Nå. Så er vi til en anden tilfældes skyld. For eksempel. Og den kan vi så trykke herovre på. Den er ikke lånt ud. Så vil vi ikke gøre med den. Skal vi se den der lige. Ellers så kan man skrive titler ned. Den var ned af her. Og om film er udlån eller hvad den er. Eller ikke udlån, så skriver man bare herovre. Dato og klokkeslæt. Men der skal nok bare lige stå dato i stedet for. Der må være en om det feltet. Så kalder vi bare den på dato, og så vil vi gå ind her igen. Feltet. Det kunne så meget, så er det bare det hele. Den virker så ikke ordentligt. Men egentlig selv nem. Men database bruges også til, at hvis du for eksempel vil gerne holde styr på dine kontakter. Nu fortsætter vi bare lige med den her. Og så vil jeg bare lige til den her over her. Så sige tal. Kommer. Så kan jeg
for eksempel tage en eller anden, måske en Carina Jusen eller sådan noget. Og så kan jeg så få et mobilnummer ind. Så kan du altid finde det derinde her. Det gør den lige. Så der er en hvor du kan vide her filer. Og på den der med vedrørende. Og så kan du gå ind under din computer. Så går vi der bare lige ind under så vil vi bare gå ind til den der. Og så siger du OK. Så lægger jeg den derinde. Og så kan du gøre ved alle de andre. Du kan også lægge et link ind. Kald det bare lige for link. Og der skal du nok ind der, og så går vi jo bare ind på info. Og så kopierer vi bare den der op. Så siger vi kopier. Tilbage hertil. Og siger indsæt. Så skulle den gerne kunne virke der. Og det gør den så også. Det var smart. Og så vil jeg bare sige tak for at du lyttede. Og så videre.